Det er sjovt, der er nogen, der kommer forbi nu og siger, Pelle er alene i verden. Ja, ham den anden han er her ikke, og ham den tredje er her heller ikke. Så vi står og hænger lidt her, men vi går i gang nu alligevel. Vi går live lige om lidt. Jeg står lige her og venter lidt på vores gæst, som desværre er blevet forsinket i noget, i noget metrohelvede. Men sådan kan det jo gå. Det er jo ikke... Det er jo ikke altid lige til at have med, hvad hedder det, offentlige transport at gøre. Nu er der simpelthen nogen, der kigger med, så nu, nu kører vi på her. Ja, hej og velkommen til. Jeg står her helt alene, så jeg kan ikke engang sige hej David, hej Pelle eller noget, men jeg kan sige hej Pelle til mig selv, og så kan jeg sige hej til alle jer, der ser med. Det er super fedt, at I gider at se med her, og vi skal jo i gang med en optag. Der sker simpelthen det, at min bedre halvdel, David, han er i noget privat arrangement i dag med familien, som ikke kunne udskydes. Sådan er det jo en gang imellem, og jeg skulle have besøg af Michel fra BT, som desværre er blevet forsinket. Men han siger, han er på vej, og han kommer. Så nu tager vi de ting, som vi selv sådan, kan snakke om her, uden at... det bliver for meget. Der er en, der spørger her. Luke, han spørger, hvorfor står du udenfor og fryser? Jeg vil lige starte med at sige, husk at stille spørgsmål, kom med kommentarer, så smider vi dem på efterhånden, som vi kan. Jamen, det gør jeg, fordi der skal være sådan lidt live-stemning over det og sådan noget. Man kan se, at vi står ude foran parken, og vi står foran Copenhagen Corner her. Så det er derfor, vi prøver selvfølgelig at arbejde på et indendørs setup. Der er bare lige noget med noget larm fra tv og noget egen lyd og sådan noget ind i mikrofoner, der ikke er så godt. Men det arbejder vi selvfølgelig på, for vi kan jo ikke stå herude og fryse røven af til tid og evighed. Hvis vi lige starter med dagen i går og hvad der skete der, så sker der jo det, at Midtjylland går videre. De tør jo mere eller mindre røv med Slavia Prag, i hvert fald hvis man ser på scoren. Slavia Prag, som vi havde meget, meget store vanskeligheder med, da vi mødte dem for 2 år siden. Et super godt hold, som Midtjylland altså slår og kvalificerer sig til Champions League. Og vi kan lige prøve at sætte et skilt på her. Det kommer her. Det er den gruppe. Hvis I ikke har set det, så har Midtjylland trukket de her hold. Og det kan man så diskutere, om det er godt eller skidt. Vi kommer til at snakke i dag om det overhovedet er fedt, at I kommer i Champions League. Jeg er jo af den klare overbevisning, at det er noget værre lort. Jeg kan slet ikke se, at det skal være godt for dansk fodbold. Jo, det kan jeg måske godt, men jeg vil skide på dansk fodbold. Jeg holder kun med FCK. Jeg kan ikke se, at det på nogen måder skulle være godt for FC København, at Midtjylland får 240-ish plus minus millioner ned i deres kasse. Men de skal altså møde Liverpool, Ajax og Atalanta, og det er jo nogle skræmmende modstandere, må man sige. Vi kommer også lige til at vente med Michel. Liverpool er jo sådan en klub, som er en drøm at få til København, fordi der, eller til, undskyld, til Danmark, fordi der er så mange Liverpool-fans. Men det bliver jo højst sandsynligt uden tilskuere, de kampe her. Ajax har vi jo selv mødt nogle gange og ved, hvor stærke de er. Ikke stærkere, end at de har problemer med FC København. Og Atalanta, som vi jo slog i parken i den straffesparkskonkurrence i en helt vild, fantastisk kamp. Og det første danske hold, der nogensinde har slået et italiensk hold i forbindelse med en Europacup-kamp. Så det er jo altså sådan, det ser ud med ja, der er nogen, der lægger mærke til, at der står ICAST dernede. Vi kan simpelthen ikke få os selv til at kalde dem FC Midtjylland længere. Jeg er så virkelig træt af dem, og jeg ved ikke, hvordan I havde det i går efter den kamp der. Men jeg kan sige, at jeg gik sgu sådan i seng og var lidt irriteret over det. Lars Seier må til lommerne, er der nogen, der siger, og det er jeg sådan set enig i, det kommer vi tilbage til. Og der er nogen, der fortæller her, at hvad hedder det, startelveren, den er kommet. Så den vil jeg lige prøve at finde frem, så vi kan få den på med det samme. For det er jo noget af det, jeg trods alt kan finde ud af, selvom jeg er ene mand på posten. Jeg tror, jeg har et meget godt bud på, hvordan den ser ud. Men nu har jeg den i hvert fald her, og så får I den også derude. Det bliver med Kalle Jonsson på mål. Det er der ingen overraskelse over. Så hedder det altså Ankersen på højre kant, Nilsson og Sigurdsson. Og så har man valgt Bengtsson frem for Bøjle. At Sigurdsson er med, det er lidt en overraskelse for mig. Jeg havde troet, at Ståle ville holde fast i Bjelland, så snart han var klar. Men han har altså vurderet, at Sigurdsson har gjort det så godt, at han fortjener at få chancen igen. Hvilket jeg også foretrækker, skal jeg lige sige. Alle andre end Bjelland foretrækker jeg jo næsten i det midterforsvar.
Og så Bengtsson i stedet for Bøjle. Jeg kan ikke tolke det på anden måde, end man er bange for, at han skal rende ind i en skade mere. Så det må ligesom være derfor. Nu kommer Michel simpelthen. Det er super godt. Michel, vi har lige fået holdopstillingen her, som vi står og snakker om. Jeg er kommet til, at han foretrækker Sigurdsson inde i midten, og så har han Bengtsson med. Min vurdering er, at han mener, at Sigurdsson har gjort det så godt, han fortjener det, og Bengtsson er for at spare Bøjle, så for han ikke får en skade. Ja, det er faktisk meget enig i. Altså det, ja, man vil ikke satse for meget med Bøjlesen. Han er super vigtig, altså han er så vigtig, Bøjlesen, i forhold til at få det her hold rigtigt i gang, i forhold til ikke bare den her kamp, men at have ham i længere tid. Det er ham, der ligesom skal have den venstreback, når han er helt klar igen. Helt enig. Og så er det jo Sækker og Stage på midten, der man også regnet med den trup, der var udtaget. Og så er det ellers, som vi kender det, med Pep Biel, Vind, Fischer og Wilczek. Stage på midten, hvis vi lige skal vende den. Falk er ude, det er måske en længere skade, end man umiddelbart havde troet. Ja, det kan det jo se ud som om. Jeg ved ikke så meget, men det ser ud som om, at han... at den har været lidt hårdere, end man lige havde regnet med, men det var det ikke noget forstrækning af en art, så det ikke sådan ud? Jo, det så sådan ud. Så altså, det er vel også noget med at passe på i forhold til ikke at gøre det værre, end det er. Det må jo ikke være så lang tid, de her skader, som de har gjort tidligere, så der må lige kigge lidt på, hvordan man sørger for, at man har det bedst mulige hold i længst mulig tid. Det er klart, men på den anden side, så er det her vel også en kamp, hvor man ikke har råd til at stille med reserver, hvis folk er klar. Ja, 100%. Selvfølgelig har du ikke det. Men det er jo den der kombination af, at du skal have det mest slagkraftige hold, du overhovedet kan stille. Og så samtidig passe på dine spillere. Altså, og hvis det er Bøjlesen heller ikke, og det ved vi jo, han er ikke 100% i form endnu, så kan det godt være, at hans manglende kampform altså bliver varet op af, at det ligesom Bengtsson kommer med sådan, i forhold til at kunne... forsvar, altså i forhold til at kunne stå, og det skal vel være en europæisk indsats for FCK's vedkommende, hvor det er, at de holder sig lidt mere tilbage nok, og skal være tålmodighed. Og med Bengtsson ved man også, hvad man får. Ja, desværre, kan man sige. det kommer vi tilbage til. Jeg smed lige et program på her. Vi skal snakke de fem hurtige. Jeg altid plejer at køre ind med folk. Snakke lidt krise, vi skal snakke transfers, for det er jo i hvert fald min løsning på alle problemer her i verden. One trick pony, køber nogle nye spillere. Og så skal vi snakke dagens kamp, som vi har tyvstartet lidt på her. Vi smider de her påstande, jeg har på, og så får du lov at svare ja eller nej kort, og så tager vi dem bagefter. Så den første, det er... Jeg skal lige have den rigtige på, så vi kan se med her. Fischer er ikke niveau til FC København? Jo, det synes jeg faktisk, han har. Men, vi kommer tilbage til den. Ja. Nummer 2. FCK har købt for dårligt ind alt for længe? Ja. Det vidste jeg godt, du ville svare. Jeg har også snydt lidt. Ja, det var. Vejen frem er markante indkøb i dette vindue? Ja. Påstand nummer 4, jeg har med. FCK kan ende uden for top 3 i Superligaen? Nej. Og den sidste. Ståle står i spidsen for FCK sommeren 21? Ja. Super. Så får du lov at svare lidt mere uddybende på dem her. Vi skal lige endnu. Skal vi lige os selv på her. Sådan der. Fischer har ikke niveau til FCK. Grunden til, at den med, det skal jeg jo lige sige, ja. Det synes jeg jo principielt, den har. Det er fordi BT efter kampen med Vejle var ude og skrive, og ikke fordi du skal stå til ansvar for alt, hvad der står i BT. Det kan jeg i den grad ikke. Men du er fodboldredaktør, ja. Er ude og skrive, at Fischer med det niveau, han har, og han var specielt dårlig i Vejle-kampen, at med den skade, er det måske forbi for ham? Vi har jo set det med andre spillere, der er blevet skadet, at de ikke har kunne finde tilbage til det niveau, de havde før. Som han er nu, har han vel ikke niveau til at være en stamspiller i FC København? Nej, præcis. Og det er der, jeg synes, nuancen er. At lige nu havde FC København haft et hold, det fungerede for, og som var godt kørende, så tror jeg ikke, han havde spillet. Eller jo, måske havde han alligevel, fordi at man gerne vil give ham de her 7-8 kampe, som Ståle snakker om, før Ståle tror, han rammer sit topniveau. Men hvis det var, man snakkede om, at et hold bliver sat ud fra, hvem er bedst lige nu, så ville Fischer jo være i spil til ikke at starte inden. Og det er jo der, tror jeg også, hvis jeg skulle komme min kollega Lasse Føge i møde, at det er det, han har ment, at lige nu der spiller han på, hvad man håber, man kan få på et tidspunkt mere, end hvad man får lige nu. Og vi kommer til at tale mere om det, men hvor lang tid er FC København? For jeg har det jo sådan lidt...
altså, kan man sidde og vente? Du siger 7-8 kampe med ham. Jeg kunne nævne det samme med Bøjlesen, plus nogle pauser. Det er det samme med historien med Bjelland måske. Hvor lang tid har FC København at vente på, at de her spillere eventuelt kommer i form? Fordi man har jo også den gamble, at de ikke gør det, at de ikke kommer i topform. Jamen, hvad kan man sige? Du har jo de har jo nærmest uendelig tid, fordi de kan ikke købe noget nyt. Altså, der er de fleste, hvad kan man sige, lønnummer er jo optaget nu. Der er så mange spillere, der får god løn, og som og det jo, så kommer vi jo så til om lidt, det her med, at de har købt for dårligt ind i lidt for lang tid. Og det er jo så grunden til, at man er nødt til at sige, at vi venter på de her spillere, at de kommer i form, at de får selvtillid, som jo også er noget af det, der mangler, selvom det er sådan en totalt nem kliché at ty til. Så er det jo selvtillid, der mangler i det her hold. Der mangler selvtillid i sådan en startelver, men der synes jeg ser nogle ting, hvis man køber en enkelt spiller, der ligesom kan gøre op for det. Ja, det er jo egentlig sjovt, fordi nu springer vi, og sådan er det jo, når man laver sådan her, nu nævner det her med selvtillid. Jeg hører i dag, at Bøjle er ude at sige, at det er et hold, der er ramt. Jeg hører, at Vind er ude at sige, at vi er ramt lidt på selvtilliden, men i min verden, der er det jo lige meget, om du har lige så meget selvtillid, som jeg har. Hvis du spiller fodbold som mig, så er der ikke noget at gøre på det hold, og jeg synes jo simpelthen, at kvaliteten er for dårlig. Og det leder så ind til det, du har her. FC København har købt ind for dårligt i alt for længe. Du nævnte selv i en klumme, at de sidste i hvert fald 2-3 vinduer, var der simpelthen hentet spillere, der havde for dårlig kvalitet til at være i en startelver i København. Ja, altså de seneste 3 vinduer, hvis vi fraregner det, vi har gang i nu, for det er alligevel måske for tydeligt at sige noget om dem, der er hentet ind, selvom der er nogen selvfølgelig, der har startet bedre end andre. Men de seneste 3 vinduer inden det her har været for dårligt. Der er, hvad kan man sige, der er nogle køb, som har lavet sådan med håb om, at det bliver godt i fremtiden, altså Kaufmann, og det kan jo blive godt, men lige nu er Kaufmann en angriber til 25 millioner, som man ikke får noget ud af, som man ikke har lyst til at bruge for start. Det er mange penge, altså for mange hold. Det er mange penge at have en spiller som Kaufmann, der koster 25 millioner, siddende ude, fordi at lige nu er han ikke god nok. Man håber på det på et tidspunkt. Altså det her udviklingsspiller til 25 millioner, Modrasja til 18 millioner, der sidder derude og ikke rigtig kommer ind heller. Carlo Bartolaj, godt nok ikke lige så dyr 10 millioner, men stadig ikke. Altså sidder derude og er slet ikke i nærheden af noget, og der bliver bare hentet en højre bakke ind for siden osv. Det er mange spillere, som man har, det er mange penge, man har brugt på spillere, som man jo havde håbet skulle på det her tidspunkt. Altså inden for et halvt, du man snakker om, giv mig et halvt år måske, så skal de gerne være vendet til det her relativt svære system, der som der er i FC København. Og det er der jo ikke nogen af dem, der ser ud til at være. Det er i hvert fald ikke gode nok til at starte inden. Og det er jo bare det, man kan konstatere. Så er der jo hentet reservespillere. Det skal man jo ikke hente for 100 millioner kroner af. Nej, det er jo også det, jeg har ligesom har, at jeg synes, at truppen er for tynd i toppen. Altså, det kan godt være, at vi har en, og vi kan så diskutere bredden bagefter, fordi det hjælper jo heller ikke noget. Når vi har de her kampe, hvor man smider Stage ind, man smider, hvad hedder det, Modarami ind, og man smider Kaufmann ind. I min verden kunne man lige så godt bare kaste 3 FCK-trøjer ind og lægge ned ved hjørnefladet. Det er stort set det samme, man får ud af det. Det er jo en hård melding. Men hvad kan man sige? Ja, det kan, jeg synes heller ikke, at de tre, du nævner her, har niveau lige nu. Til gengæld synes jeg, der er forskel på de 3 cases. Nu kan jeg faktisk ikke engang huske den ene, men hvis vi tager bare Darami og Kaufmann. Så det her med altså, at tage en egenproduceret spiller op, som i princippet er gratis, det synes jeg jo godt, med så stort et talent, at det må du gerne give tid, synes jeg. Jeg synes, at det skal man jo gøre med Kaufmann, men skulle man have brugt de 25 millioner kroner på en spiller, der skulle have tid til at blive en etableret spiller, og som måske skal bruge et år på at blive det, det skal man måske ikke gøre igen. Det er måske en læring, man har fra den case. Du skal jo købe noget, der er mere færdigt. Vi har jo også snakket meget om det her med købet af Marius, som er jo en duelspiller, en 1-1, opdraget italiensk, og så skal han lære et zoneforsvar at kende. Der har mit argument jo været, at det må være muligt at finde en forsvarsspiller, der har spillet zoneforsvar et andet sted i verden. Ja, det skulle man mene. Det skulle man mene, men hvis han så bare var god til duellerne, så har det selvfølgelig også været en fordel. Påstand nummer 3. Vejen frem for, at FCK skal redde den her sæson og være med, det er nogle markante indkøb, inden det her vindue smækker i på mandag. Ja, vejen frem for den her sæson. Jeg tror sgu, man er nødt til at satse. Midtjylland kommer ikke til at skrue ned for deres tempo. De kommer bare til at brage derudad. Det her, det er lidt mavefornemmelse, men jeg tror, man også hvad kan man sige, hukommelse på en eller anden vis, men man har set, at det er, at Champions League ofte
løfterhold, og hvor at Europa League har en tendens til lidt at lægge en dæmper på det. I hvert fald herinde i FCK, synes jeg, jeg har set det sådan. Så Midtjylland, jeg tror, de bliver løftet af det her, de skal ud og have med at gøre, ikke? Og FC København, det er det her med, at du hver gang kun har 2 dage fra en Europa-kamp til en Superliga-kamp på at blive klar. Fik du set, hvem de trak? Liverpool, Ajax, Atalanta og Ikast er kommet i pulje sammen? Ja, men det er en flot pulje. Det er en svær pulje, vil jeg sige. Altså, det er ikke en drømmepulje. Det er jo nogle fede, hvis man nu kunne komme ud og rejse, så var det jo en drømmepulje som fan at komme til en tur til Liverpool, en tur til Amsterdam og til Atalanta. Det er der jo ikke noget af, så ville man hellere tro noget, der måske kunne komme nogle sejre ud af, og det kommer der vel. Selvfølgelig kommer der en overraskelse, men det er jo ikke, det er en meget svær pulje der. Ja, helt sindssygt svær pulje. Det er svært at se dem få noget mod Liverpool i hvert fald, ikke? Kan de gøre noget mod Ajax, mod Atalanta? Atalanta er et svært hold at spille mod. Ajax, det ved vi sgu aldrig helt, hvad det er for en version, vi får af dem. Men det er jo, men hvad fanden skal man... Altså, det er Champions League. Det er, ja. Det er jo et godt hold alle sammen næsten, ikke? Altså, så kunne du få et eller andet usikset i Østeuropa. Det er jo en FCK-pulje, hvor det er jo... Og det er jo det, vi får, hvis vi går videre i el. Så trækker vi et eller andet græskhold, ingen har hørt om. Et hold fra en eller anden russisk delstat, ingen nogensinde har hørt om. Og så et eller andet latterligt belgisk pjat også. Nå, min påstand nummer 4. FCK kan ende uden for top 3. Ja, siger du til det? Nej, jeg siger nej. Du siger nej? Ja. Jamen, det er jeg da glad for. Fordi jeg tror bare på, at der er... Hvad kan man sige... Skal vi lige lave til nej? Hvis der ikke bliver købt noget, hvis det er sådan, som truppen er nu, så tror du stadig på, at vi helt sikkert ender i top 3? Ja, jeg synes ikke, at spillerne hver for sig set individuelt er... Altså, det er jo stadig et hold til top 3. Altså, det er da også et hold, der bør kunne spille med om mesterskabet. Det er bare et hold, der ikke fungerer. Det er et hold, der ikke fungerer ud fra de principper, som Ståle Solbakken har sat op, ud fra den filosofi, han gerne vil spille med. Men spiller for spiller, altså der vil de fleste af de 11, der går ind på måske Midtjylland er jo så gode lige nu, også fordi vi ser dem i Europa, og vi ser, hvor godt de fungerer. Men de andre hold, der vil de her jo altså gå ind på de fleste andre Superliga-hold. Det er det, jeg mener. Altså, så tror jeg altså også på, at selvom at det nu har varet en godt stykke tid med dårlige præstationer i Superligaen og knap så gode resultater også, så har Ståle Solbakken altså stadig noget trænererfaring og altså, så jeg tror måske bare, han skal måske bare skrue lidt tilbage, altså lige skrue en, hvad kan man sige, gå lidt tilbage til den Ståle Solbakken, der fokuserer på at have styr på forsvaret først, for det er det, der ligesom halter lidt nu, ikke? Det halter helt vildt meget. Det bringer os jo til vores næste påstand. Ståle står i spidsen for FCK sommeren 21. En mand, der i 2020 har lavet 1,21 point i snit i Superligaen for det største hold, holdet med den største økonomi, holdet med de største ambitioner og armbevægelser. Det kan han jo ikke holde til, så der skal jo ske noget andet. Vi er enige om, hvis han ligger med det pointsnit, så er han vel ikke træner, når sommeren 21 rammer. Nej, præcis. Det er han ikke. Det er vi fuldstændig enige om. Hvis det fortsætter med det pointsnit, så er han ikke træner, og heller ikke januar 21. Men jeg tror heller ikke, at det... Du kører du lige en fuck i ikke næste op. Det er hårdt. Jeg tror heller ikke, at det fortsætter. Jeg tror jo, at det vender. Jeg tror, at den her kamp i aften er super vigtig også for at få ligesom den ro ind i hele organisationen og få de millioner ind. Og så derfra, så skal der fokuseres selvfølgelig på Superligaen og på at gøre det klart bedre der. Jeg tror, at FC København kommer bedre ind i det. Jeg tror, at nu vi har set... Jeg synes, at FC København nu har 10 spillere, som man ved starter inde. Og mangler bare den højre kant. Hvem starter inde der? Altså, hvis alle er klar, og de er jo ikke så langt fra. Altså, Falk, så, vi tror ikke, han er så langt fra. Bøjlesen kommer. Ankersen på højre bakken. Nielsen. Lad os lige gennem den, fordi jeg har faktisk taget en idealopstilling med, og så også et billede af truppen. Inden vi går til det, så kommer der lige sådan lidt selvpromovering, det er vi altid super, super glade for jer. Så lad mig lige starte med at smide et skilt på her. Bum. Husk nu, at vi også har en podcast. Alt det, vi står og laver her, og det, vi laver alle mulige andre steder, det kommer selvfølgelig ud. Du fanger det på Apple, på Spotify osv. Så hvis du ikke, det er selvfølgelig lidt svært at sige til dem, der ikke hører med og ser med nu, men hvis du nu ikke ser det næste gang, så kan du osv. gå ind og finde en podcast med os. Og så skal jeg også lige drøne sådan en her af.
Og så er vi, så er vi tilbage her. Den gamle kollega Henrique, der er... der er model for os. Nej, det er han. Er der hernede? Nå, han er hernede. Jakob Henrique, sådan op for fanden. Kæft, man. Sprød ud i Burberry, Michel, din glade hule, siger han. Det er ikke Burberry, men der er en Lacoste her. Det er noget han København, eller hvad? København, ja. Det er han København. Det er det altid herover. Og hej Jakob, det er jo også en af mine gamle hooligan-venner, skulle jeg til at sige, men det er vist hooligans, vi render og leger med. Du snakkede lidt om truppen, og jeg har faktisk taget nogle skilte med her, som jeg lige synes, vi skal smide på, fordi hvis jeg sætter det her på og siger, nu kan du lige prøve at kigge med, det er lidt langt væk. Målmand Kalle, han er god. Du har god øjne. Kalle, god. Så har jeg forsvaret, hvor jeg siger Nilsson Ankersen, helt klart topspiller i FC København. Jeg har orange på Bøjle, Bengtsson og Bjelland, og den orange på Bøjle, han er helt sikkert en topspiller, men kan han blive sin skader kvit? Nu er det bare mig, der snakker. Bengtsson ved vi ligesom, hvad kan en god og solid spiller, og Bjelland er lidt det samme. Så længe han kun spiller hver tredje kamp, så er han jo ikke til at regne med. Og ellers så kan jeg ikke se nogen i forsvarslinjen, som jeg vil sige er topspillere i FC København. Det ved jeg ikke, om du vil knytte en kommentar til. Nej, enig med, altså, at Bøjlesen kan blive grøn på et tidspunkt. Lidt overrasket over, at du har Bengtsson i en orange, men det er selvfølgelig... Det ved jeg ikke lige, hvad du har tænkt der. Men, ja, men det er jo måske også noget gammel kærlighed, der ligger der. Nu finder jeg lige den grafik frem her på den anden skærm, så vi kan være med her, så vi kan se det hele på samme tid. Men i, hvad hedder det... Du kan huske nogen af dem. Jeg kan huske nogen af dem, det kan jeg sagtens. Jeg kan da huske, at hvis jeg lige nu kører det rundt der. Bum, bum, der har vi den. Altså på midten, der har jeg jo faktisk kun Sikker og Falk, som jeg synes er god nok til at starte indenfor. Der kommer Mandefand med, enmandsherren. Ja, ind derovre. Ind herovre. Du kan lige komme med her og sige, herovre på hjørnet. Nej, det gider jeg ikke. Okay, rundt på hjørnet her. Sikker og Falk, synes jeg, er de eneste, der sådan er. Og så har jeg Fischer som orange, lidt samme som Bøjle. Hvis han rammer sit gamle topniveau, ja selvfølgelig, så kan han jo brænde Superligaen af. Er der nogen der, du synes, fortjener en grøn eller en orange streg? Det var et nej. Ja. Nej, det er det jo egentlig, men jeg har også set nogle spændende ting fra Mudrasja, men som indhopper. Altså, jeg har jo ikke set det, når han så starter inden. Han er jo ikke... På trods af, at han har været i FC København længe, så er han jo ikke en skolet FCK-midtbanespiller. Han er for flyveskjul for en central midtbanespiller, og jeg går og tænker, at han på et tidspunkt, når han bliver rigtig klar, måske ryger mere ind på kanten end på en central midtbane, fordi at han alligevel har noget gennembrudsstyrke. Han ligger måske og kunne blive orange. Jeg synes, at Rami stadig har et stort potentiale, selvom det er rigtigt, hans indhop på det seneste har været... Jeg tror, det har været for meget for Darami at skulle spille så meget. Altså, det har sgu været for hårdt for ham. Og fremme, Vildtjek og Vind gør det jo godt og kan det. Og jeg synes, Kaufmann er væk for tiden. Altså, det er ikke en mand, vi kan regne med, i hvert fald på den korte bane. Hvis vi kigger på det og siger, at det er vi nogenlunde enige om, så har vi en idealopstilling her, som jo hedder Kalle, Anker, Bjelland, Nilsson, Bøjle. Nu siger jeg, hvis folk var klar. Ja. Ikke? Altså, hvis folk var klar, det er Ståle, der skal vælge. Det er ikke mit valg, det her. Men så er jeg sikker på, at Ståle ville stille sådan. Så hedder det Bjel, Falk, Sikker, Fischer, Vind og Vildtjek. Det er også det, jeg siger. Det er idealopstillingen i FC København. Jeg synes bare, at der er for mange ifs på det her hold. Og det er jo især på venstrekanten, Bøjle og Fischer. Og så er det også et stort if på Pep Biel, som jo slet ikke har præsteret, og vel egentlig også er indkøbt forkert. Han har jo aldrig spillet den rolle tidligere. Nej, det er rigtigt. Det er nemlig et specielt køb, et dyrt køb, og en spiller, som jeg var mere en offensiv midtbanespiller, end han var kantspiller, inden han kom til FC København. Men jeg synes jo også, når jeg kigger på det, altså hvis de her 11 spiller sammen hver weekend, og får de her succesoplevelser, så er det her jo et hold til, altså det er jo stadig et hold til toppen af Superligaen. Det er også et hold, der på de gode dage kan slå FC Midtjylland. Altså, det er bare det, jeg mener. Den skal jeg bare lige høre igen, fordi ja. Sidste år spillede vi med det hold her. Og når vi mødte FC Midtjylland, ikke? Du spillede jo ikke med Bøjle. Nej, men det var tæt på, ikke? Nej, det kan vi jo ikke sige. Det, okay. Der er to spillere ud af 11. Ja, men de andre... Du
spiller ikke med vind. Nej, nej, men, men der havde du så en Varela, som kostede 100 millioner. Jamen, der havde ikke med Fischer. Der havde, okay, men okay, så får du den. Men jeg siger bare, sidste år, der blev tøjet i røv med os, og der stillede vi altså også op nogle gange med en døje topform osv. Ja, det er rigtigt. Altså, og der kunne vi ikke slå dem. Men, ja, men en døje topform, det er stadig en døje. Men jeg synes bare, der er så... Ja, det har han jo haft i de sidste 10 år. Men jeg synes bare stadig, at det er et hold... Så jeg er helt med på, at hvis det her er det hold, vi stiller med hver weekend og hver torsdag, så har vi et godt hold. Jeg synes bare, der er for mange, der, hvad hedder det, for mange, der er spørgsmålstegn ved. Og så synes jeg jo, at når vi kigger på truppen, så er der ikke rigtig mange, hvor jeg har lyst til at sige... Jamen lad os lige, det skulle lige være Modrasja på i stedet for PBL eller sådan noget engang imellem. Ellers så er der ikke mange, hvor jeg sådan tænker, vi så jo også, at man måtte sætte Vind ned på midtbanen i vores sidste kamp. Men det er jo også det her med et hold, der fungerer, eller et hold, der ikke fungerer. Midtjyllands hold fungerer. Det vil sige, når de sætter de her Nicolas Madsen ind, eller hvad de hedder af navnet, de har på bænken. Mm. Altså hvis det var Midtjyllands bænk, der sad i FC København og kom ind, så ville du stadig også have den der følelse af, det fungerer ikke. Men i Midtjylland, der fungerer det. Det hele fungerer. Så det vil sige, når de nye kommer ind, så kommer de ind et sted, hvor at der er tryghed og tro på det, og at det gør ikke så meget, at der kommer en ny ind. Så det er bare det er mere det, jeg mener. Altså hvis det her hold får selvtilliden, får troen på det, så er det stadig 11 gode spillere, som godt kan, som skal gøre det godt. Men det er ikke de her 11. Der kommer nogle transfers, det tror vi på. Du sagde i hvert fald, at det var noget af det, der skulle til for, at man kunne gøre det, og nogle markante transfers. Der har været snart med Lasse Schøne. Det viste sig, at det var lønmæssigt alt for dyrt. Det var en historie, I havde blandt andet. Ja, ikke blandt andet. Det var en historie, I havde. Ja, jamen, det ved jeg godt, og det er rigtigt. Det var en historie, I havde. Det er rigtigt. Hvad kan man sige? Ja, de blev tilbudt, Lasse Schøne. Det var ikke FC København, der gik ud og sagde, hvad er du der? De blev tilbudt ham, fik at vide, hvor meget han ville have, og så sagde, ellers tak. Og som jeg har fundet ud, jeg har også hørt lidt mere i det, at det ikke var så meget, var måske pris og så videre, men også var, at jamen, det var ikke lige ham her, man regnede med og troede på. Men der, de er i markedet FC København efter en spiller, og det er efter en kantspiller. Altså, det er det, de leder efter, og det skal de gerne have fundet inden mandag. Er der, kan man sige, jeg har skrevet transferpanik, altså er der transferpanik i FC København? Altså, jeg mener, hvis de skal hente en kantspiller inde på mandag, og de har været efter det længe, for de ville jo gerne have Sisto, så det er jo ikke noget, de lige har fundet ud af i går. Er det fordi, man går og venter på nogen, der skal finde ud af, okay, jeg kommer ikke andre steder hen, så tager jeg den her som min B-chance, eller hvad foregår der? Jamen, det er noget med, at hvad kan man sige? Sidst du var man helt sikker på, så der prøvede man at gik all in. Men så er der måske nogle andre emner, hvor man tænker, vi tror, ham her han er god måske. Det kunne vi godt. Men hvad nu, hvis ham herover han om 3 dage mangler et godt tilbud? Altså, det er et puslespil, og det tror jeg også, det er derfor, at det er på sidste dagen, der ofte kan ske meget. Det er ikke fordi, at de har siddet på deres hænder. Det er noget med at afvente og sige, skal jeg allerede nu bruge mine penge på den her store is, hvis der om 2 timer er en endnu mere lækker is derovre, ikke? Altså, det er jo sådan noget i den... Altså, du skal hele tiden overveje, hvad er der ellers af mulighed? Hvis du nu som Danmarks kronede transferguru skal komme med et bud, så kommer der en højre kant. Får vi også en central midtbanespiller, central forsvarsspiller, eller kommer der noget andet, eller er det kun det, der kommer? Nu signede man jo Ankersen, som jo ikke var noget, man var ude og kigge efter. Kan der opstå noget andet, eller bliver det en enkelt spiller? Altså, som udgangspunkt tror jeg, det bliver en enkelt spiller. Så er der det her med, at får Ståle Solbank et godt tilbud, så har han det med at hoppe på det, ikke? Men udgangspunktet er, at det de leder efter, er en spiller, en højre kant. Og så kan du blive tilbudt nogle ting, som med Lasse Schøne, hvor man lige undersøger, okay, hvad er muligheden, hvad er den økonomiske pakke osv. Men det er en spiller, det er en højre kant, og der er jo midterforsvarer nok, som sådan. Ja, men er der gode midterforsvarer? Det er jo så det. Nu hænger der så fast på den her. Hvem bliver det? Hvem er det, man kigger på? Har du nogle navne, idéer? Eller? Det har jeg virkelig ikke. Altså, det er sådan... Det, der er svært ved det, der, de kigger jo helt sikkert på noget FC København, men altså Ståle Solbakken sidder og skal på et tidspunkt have de her 3-5 emner, som jeg plejer at sige,
og så beslutter han sig. Så jeg ved ikke lige, hvem der er emnerne endnu, men det er ikke sådan, folk spørger om, er det fordi, at de ikke gør deres arbejde, eller hvad? Altså, det gør de selvfølgelig. Mm. Der bliver hele tiden undersøgt ting, der bliver snakket med agenter, der bliver spurgt til, hvilken lønramme de ligger inden for osv. Alt det her, så der er masser af sonderinger af transfermarkedet for FCK, men jeg ved bare ikke lige nu. Men det var sådan noget, lige pludselig så kan jeg vide det måske om en time. Ja. Eller, nu er der en, der spørger, er Eriksen en mulighed? Jeg tror, han mener Christian Eriksen. Det behøver du ikke engang svare på. Det tror jeg godt, vi begge to kan sige. Det er det ikke. Men der har været spurgt også til en anden dansker, der spiller i Italien. Andreas Skov Olsen spørger jo ret meget. Det er vel udelukket også. Det har man vel forhørt sig på? Ja, det min klare indtryk er, at man i hvert fald har sagt til, hvad kan man sige, Bologna. Ståle kender jo sportschefen dernede fra nogle tidligere ting. Man har sagt til ham, hvis det er, så står vi der, ikke? Mm. Men Bologna, han spiller nu, han har fået nummer 11. Han scorede senest, og er på landsholdet i Danmark. Bologna ser jo ikke en spiller, som de bare vil af med. De ser måske en spiller, som de faktisk som minimum vil have pengene tilbage for, og nok også vil tjene noget på. Og der kan FCK ikke være med, så er vi oppe i, altså, over de der 6,5 millioner euro, langt over det, altså, som han måske blev. Men hvad med lejeaftaler? Det er jo ikke noget, FCK traditionelt har gjort sig i overhovedet. Altså. Nej, man har set det med Katar Niklic på et tidspunkt. Ankersen startede på en lejeaftale, men det er sjældent, det er rigtigt. Jeg ved ikke, om det kunne være en mulighed. Jeg tror, det der lejeaftaler, det snakker man om, det er jo tit, man har ikke lyst til at udvikle på andres spillere. Så skal der være en frikøbsklausul på. Det kan man jo selvfølgelig få, og i de her tider ser vi det jo. Vi ser det jo en del steder, at det er lejeaftaler. Vi kan også se, når FCK skal med spillere nu, så er det lejeaftaler med videresalgs- eller købsoption. For det meste i hvert fald. Ikke? Så det er meget op i tiden. Om FCK gør det, det ved jeg ikke, men det kunne da være en mulighed. Men jeg tror, de har pengene altså, til at købe, så hvis de tror på det, så er det jo bare at gøre det. Men det var også, du nævnte, der er mange penge bundet op i dårlige transfers, ja, i lønbudgettet, men hvis man nu kommer til den konklusion, som vi to kommer til, truppen er simpelthen ikke god nok, er der så penge til at gå ud og sige, jamen, så henter vi de tre spillere, vi mener, vi mangler? Nej, det er der ikke. Altså, forstår mig ret, der er penge, men det er så meget, at man ikke lyst til at gå over budget. Så der ligger ikke 50 millioner, hvis det for eksempel var det krævede at hente en centerforsvar, en højre midt og en anden spiller også? Nej, så skubber Ståle sit budget så højt op, at det er, sådan, altså, det er for spændt. Det hele skal også køre rundt der med indtægter og udgifter og hvad ved jeg. Altså, det her spillerbudget er jo, hvad kan man sige, bundet op på blandt andet, at de kommer i det er jo ikke ekstra penge, de får. De her penge budgetterer de med at regne med, hvis de går i gruppespil i Europa League i aften. Så altså, det er så meget, vil man ikke spænde sig for. Man spænder sig lidt for sidste sommer, fordi der kom en masse skader, og det var sådan lidt, det er vi nødt til. Det her, det vil jo være, at man er ikke nødt til det. Man har spillerne. Du har, hvad kan man sige, kvantiteten. Du synes bare, de mangler kvalitet. Jeg synes, de mangler kvalitet, og jeg synes jo også, at når man ser på Midtjylland, som får en check nu på 240 millioner, som hvis man skal tro på, sådan, hvad I siger blandt andet, så er det jo FCK's spillerbudget årligt gang to, som de får på en gang. Ikke? Siger man ikke, at FCK ligger på sådan noget 120-150 millioner om året spillerbudget? Jamen, det er noget af den stil, ja. Ikke? Jamen, så er man vel nødt til at satse, man er nødt til at matche, fordi hvis vi bliver hægtet af nu, så kan der være lang vej tilbage. Jamen, du er ikke nødt til at gøre noget overilet og smide 50 millioner lige pludselig i et spillerbudget, fordi der er nogle andre, der har gang i noget et andet sted. Du er nødt til at kigge på din egen lille butik og hvordan den skal køre rundt. Ja, Midtjylland er foran, og ja, de får de her 230-40 millioner nu og kan bruge dem, men de vil jo også drysse dem ind i deres spillerbudget sådan hen over årene. Det er jo ikke at købe for 250 millioner kroner spillere nu, selvom det kunne være sjovt. Men det gør jo, at de i hvert fald kan matche FCK's budget de næste mange år. Ja, i princippet, hvis det er det, de vil, men de løfter det måske med 5-10 millioner, men selv uden at have matchet FCK's spillerbudget, er det jo gået meget godt for FC Midtjylland. der er en, der skriver, Benny skriver, jamen kan man forestille sig, at Lars Seier, han lægger pengene, hvis den rigtige spiller kommer, Mads følger op og siger, at han kan åbne pengepungen?
Ja, men det er jo bare ikke sådan, at FC København driver fodboldforretning, at der er en, der kommer, og så sprøjter lige nogle penge i. Jeg tror, at Lars Seier, han hjælper med nogle forskellige ting i de her transfertider, jeg tror ikke. Altså, så tror jeg faktisk, at han faktisk bidrager med noget. Hvad det konkret er, ved jeg ikke, men jeg har sådan en udover fly. Ja, så er der fly, ikke? Altså han kan bidrage med nogle af sine ting. Men han kommer ikke bare og lægger 20 millioner, værsgo, så køb ham her. Sådan laver man ikke fodboldforretning i FC København. Der er en, der spørger her til salg og hvem og beløbsstørrelse og sådan noget. Jeg vil faktisk bare lige snakke med dig om det her med, jeg synes hver eneste gang, man hører Ståle, der var et langt interview med ham i dag på Eurosport, så siger han, de der priser og sådan noget. Og ikke fordi vi skal stå og snakke priser, men det som vi ved om spillere, hvad de tjener og hvad de koster og sådan noget, det har vi jo gennem medierne. I plejer at være sådan nogenlunde enige, ja. Og nogle gange så er der sådan lidt uenighed, det var der med sidste år og sådan noget. Men hvor godt schuser I, altså er I sådan 90% korrekte, fordi I snakker vel også med spillerne, I holder op med at spille og får at vide, på at den der mand, det var meget lavere. Eller, altså, så jeg har vel sådan en god idé om, hvor I ligger henne? Ja, ja, men lad os være ærlige og sige, at der er jo der er ofte to måder at hvad kan man sige, beregne en transfersum på. Tit og ofte så er den sælgende klub, de synes, at den spiller, de lige har solgt, han koster det, som er det maksimale. Altså du ved, med bonusser og det hele bliver lagt oveni. Det er så åbenbart det, han koster. Den købende klub vil ofte sige, at det er kun de sikre penge, som er det, som spilleren koster. Så derfor er det jo ofte, når vi siger en pris og fortæller en pris, så er vi selvfølgelig, altså vi har jo ikke set papiret, så vi stoler på nogle kilder rundt omkring. Og jeg vil da vurdere, at vi er ret tæt på. Jeg synes, det er gode kilder, rigtig, rigtig tæt vi er på. Det jeg gerne vil sige var, at hvad kan man sige, at den rigtige pris på en spiller er ofte først noget, du rigtig har svaret på, når han er væk fra klubben igen. For det er der, du ved, hvor mange gruppespillere du er kommet i, og deraf har du skulle give nogle penge til den sælgende klub, fordi at det har du aftalt, at der er en bonus for et gruppespil osv. Så det er først der. Men altså, jeg ved, at Ståle Solbakkens store issue i forhold til de her priser, det er Pep Biel, som man synes, den er blevet pumpet op. Og det er den også, fordi at nogen er gået med den her pris på 5 millioner euro, som så skubber ham op i, hvad, 37 ja. Eller sådan noget. Og det koster han ikke, altså det er rigtigt. Den kostede lige under 4 millioner euro, og så hvis det er, at succesen kommer, så kan det løfte sig, ikke? Så, altså, det er især den pris, som jeg ved, at Ståle Solbakken er ret ked af. Resten tror jeg faktisk, vi er ret gode på. Der var lige en, der spurgte, hvad skal der til, før Ståle bliver fyret? Vi ventede jo lige lidt, men et exit i dag er vel ikke noget, der får hans job til at være i fare? Der skal mere til? Altså. Jeg ved det sgu ikke. Altså, jeg ved det ikke. Det er jo ikke en klub, der normalt tager sådan nogle rash decisions. Nej, altså, nej vel. Og Ståle Solbakken har sat hele holdet omkring det sportslige. Han har sat den tekniske direktør. Han har sat nærmest alle, og så er, hvad han hedder, den bestyrelsesformand, Bo Rygaard. Det er alt, hvad han ved om fodbold, er noget, Ståle Solbakken har fortalt om. Altså, og det samme med Erik Skjærbæk. Og, altså, så det er jo, hvad kan man sige, hvem skal træffe den beslutning? Og, ja, og nu gisner bare. Men jeg tror ikke, at de gør det. Jeg synes faktisk, det vil være for tidligt at gøre det. Jeg synes, at han stadig skal have muligheden for ligesom at vende. Jeg synes jo også, som jeg har sagt tidligere, at han skal have lov i hvert fald at vise med det her transfervindue, og så frem til vinterpausen, at han kan ændre det og få det til at fungere. Så kan vi diskutere der, hvis det stadig sejler. Uanset hvad, så vil jeg den dag, han stopper, om han bliver sparket ud eller går selv, det vil være en trist dag, i hvert fald for mig, vil jeg sige. Han har givet os en masse ting. Vi kunne stå og snakke rigtig meget her. Vi skal snakke lidt om kampen. Inden vi lige snakker om Rijeka, så vil jeg lige smide et billede på her. Hvad er det for noget, det her? Ved du det? Ja. Det er Sian Massi. Det er en linjevogter, linjedommer. Ja. Hun skal dømme herinde i dag. Det er den første kvindelige linjevogter, FC København nogensinde har haft i en betydende kamp. Vi er nået til en relativt sexet belysning herude. Ja, man kan virkelig ikke se meget. Det er helt håbløst, det at sætte op. Men en kvindelig linjevogter, det er ikke fordi, det betyder noget. Det er jo bare en lille kuriositet. Ja, jeg synes, det er næsten ligegyldigt, synes jeg. Altså, hun er dygtig, og så skal hun da bare stå derinde og dømme. Ej, vi er fandme så rummelige her. Det er super fedt. Jeg er også meget på det der.
Ligesom hvis man er gammel nok, er man god nok. Nå, det her, det er Unibets odds. Jeg siger lige, vi har ikke nogen aftaler med Unibet. Vi får ikke noget for det her, det er bare dem, vi vælger. FCK klare favoritter. Jeg tror faktisk, de har ikke været større favoritter i efter pausen her, end til den her kamp. Og det er jo alligevel et hold, vi møder, som jo har været sådan, efter Dynamo dernede, har været nummer to i Kroatien de sidste 6-7 sæsoner. Det er vel ikke noget lortehold? Det jeg ved jo ikke rigtig noget om. Jeg har aldrig set dem spille. Jeg kan kun tage udgangspunkt i den forfatning, FC København er i lige nu, og den er ikke god. Altså, så det er jo ikke et FC København-hold, der kommer bravende ind med alt muligt tro på det, og alt muligt, hvad kan man sige. Altså, det er jo ikke et FC København-hold, det kører for. Så det kan jeg tage udgangspunkt i, og så vil jeg vurdere, at to hold, der er nået til den her, hvad kan man sige, stage af kvalifikationen, og FC København kører ikke i den hjemlige liga. Altså, det virker som om, at det måske er lidt lavt odds, men man skal spille på Rijeka. Hvad skal FC København lykkes med? Vi har jo været inde på det er blandt andet forsvaret. Det har det jo været en nøgle længe, som har sejlet. Det er jo også noget af det Ståle. Jeg har lige et citat med ham her, hvor han ret meget helgarderer sig. Han siger, ja, men vi skal både have initiativ og tempo, og samtidig skal vi også være rolige og tålmodige. Det synes jeg er lidt modsigende, men så siger han, og så skal vi finde vores europæiske defensiv. Det her med, at der i 33 kampe max har scoret et mål imod os i de europæiske kampe, det skal vi finde. Men hvad er det ellers, der er nøglen til en succes i dag? Jamen det er det der. Det er, at FC København jo ikke har spillet den her, har lavet den her europæiske præstation endnu, synes jeg. Altså, at det er altså det her FCK-hold, der står så kompakt, så tæt i de her to firekæder og er en enhed, og som ikke giver mange chancer væk, men samtidig heller ikke skaber så mange. Altså slet ikke, altså den her, det har været for livlige kampe i forhold til, hvad man har set for et Ståle Solbakken i Europa-hold tidligere. Det er jo ikke til at kende i forhold til, hvad det er, han normalt gerne vil for FC København, altså Ståle Solbakken. Så han skal netop finde den der ro, de skal finde, og det her tryk, som kommer ikke, hvor det ikke er høvdingebold, men hvor det hele tiden er bare sådan et tungt pres mere end men hurtigt pres hele tiden, og det lever over det hele, som det har gjort for meget, synes jeg, for FC Københavns vedkommende. Så de skal finde den der, som vi har set mange gange, når de har spillet i parken her, ikke i Europa, med fans godt nok. Målene er sejlet ind om ørerne på FC København. Jeg tror ikke på, at vi kan holde nullet i dag. Hvis du skal komme med et bud på resultatet? Ej, det er fedt. Jeg tror heller ikke, at det bliver en kamp til nullet, men 2-1 til FCK så. Den køber jeg. Og så vil jeg sige tak hernede fra Copenhagen Corner, hvor det blev mørkt. Michel kom rendende. Vi var super glade for, at han gad at være med. Og jeg kan jo sige god kamp til dig. Og så kan jeg jo knytte næven som den eneste FCK-fan ved bordet og sige Forza FC.